Der var engang et DNA. DNA'et består af 4 forskellige basisk kvælstofholdige molekyler. Den gule er adenin, den røde er thymin, den grønne er guanin og den blå er cytosin. Det er så smart bygget, at kun de røde kan gå sammen med de gule, og kun de blå kan gå sammen med de grønne. Men så skete der det, at der kom et enzym og splittede noget af DNA'et op. Nu kan dannelsen af messenger-RNA'et begynde. Nukleotiderne kommer ind, og adenin vil sætte sig på thymin. Nu vil hver nukleotid binde sig sammen ved hjælp af fosfationer, og kulhydratet det er oxyribose. Men i et messenger-RNA er der ikke noget thymin. Nu er nukleotiden i stedet for erstattet af uracil. Tjing. Tjing. Nu er messenger-RNA'et dannet. Og så kommer enzymet og løsriver det fra DNA'et. Tjing. Tada! Nu er messenger-RNA'et klar til at forlade cellekernen. Ude i cytoplasmaet, der møder messenger-RNA'et ribosomet. Ribosomet er et kæmpestort protein, der sørger for, at aminosyrerne bliver bundet sammen til en lang reptidkæde. Nu kommer transport-RNA'et flyvende. Transport-RNA'et aflæser koden på messenger-RNA'et, så swing, og kæden kører videre. Nu kommer det næste transport-RNA. Det aflæser koden, og nu sørger ribosomet for, at disse 2 aminosyrer bliver bundet sammen. Kæden fortsætter. Det næste transport-RNA. Swing! Og aminosyrerne binder sammen. Når denne proces har gentaget sig selv rigtig mange gange, så sættes aminosyrerne sammen i en lang kæde, som så til sidst er blevet til proteinet.